til TV-avisen. God aften. Vi har i dag fået en stor ære at få et interview med den amerikanske verdenshistoriker, Thomas S. Kuhn. Thomas Kuhn er født den 18. juni 1922. Han har en doktorgrad i fysik fra Harvard University. Thomas Kuhn har beskæftiget sig med, hvordan videnskaben udvikler sig gennem revolutioner. For eksempel Darwins revolution inden for biologien, den kopernikanske vending inden for astronomien og Einsteins relativitetsteori for fysikken. Og nu til et nyt paradigme. Christoffer Grundtvig Bender, DR2 Update. Velkommen til, Thomas Kuhn. Tak. Jeg stiller nogle spørgsmål her til aften. Yes. Ud fra dine antagelser mener du, at videnskaben den er inddelt i normalvidenskabelige perioder, og du har indført et begreb, som hedder paradigme. Du forklarer, hvad det betyder? Ja, det er korrekt. Et paradigme består af to elementer. Det ene vil være nogle teoretiske grundantagelser, som alle i det videnskabelige samfund er enige om. Og det andet element i forståelsen af, hvad et paradigme er de eksempler, man har på gode videnskabelige opdagelser. De, som er blevet gjort på baggrund af teoretiske grundantagelser. Dette element kommer ofte til udtryk i lærebøger, hvor man kan se konkrete eksemplariske eksperimenter og opdagelser beskrevet. Ja, hvordan vil du så beskrive det arbejde, som videnskabsfolk udfører inden for et paradigme? Ja, man kan snilt sammenligne det arbejde, videnskabsfolkene foretager sig, som at lægge et puslespil. Og med det mener jeg, at det er rent rutinepræget arbejde, hvor man forsøger at løse forskellige videnskabelige problemstillinger på bedst mulig måde inden for de udstrukte rammer. Forskningen er inden for paradigmet derfor yderst konservativ, og man forsøger at løse videnskabelige problemer uden at udfordre de teoretiske grundantagelser. Hvorfor kan der så forekomme de her paradigmeskift? Jamen altså, inden for paradigme kan det ske, at flere og flere data er i modstrid med de teoretiske grundantagelser, der opstår altså anomalier. Anomalier er data eller observationer, som modstrider det pågældende paradigme. I starten vil disse anomalier blive overset eller bagatelliseret, men på et tidspunkt vil disse anomalier hobe sig op, og der vil komme så mange anomalier, at de generelle teorier ikke længere kan fastholdes med rimelighed. Herefter vil det blive overvejet, om nye teoretiske grundantagelser bedre kan forklare de givne observationer. Men hvordan sker de her skift så? Men altså, når tilstrækkeligt mange forskere mener, at det gamle paradigme ikke længere er acceptabelt, så vil forskerne selvfølgelig gøre oprør og prøve at etablere et nyt paradigme. Der vil så være en strid mellem det gamle og det nye paradigme, og det nye paradigme kan så overtage, hvis der er flest forskere, der tilslutter sig det. Når det kommer et nyt paradigme, vil der være et paradigmeskift. En ny normalvidenskabelig periode kan nu begynde. I den nye normalvidenskabelige periode vil der komme nye tilhørende teoretiske grundantagelser. På denne måde udvikler den videnskabelige historie sig. Så du mener, at der er tale om et paradigmeskift eller en videnskabelig revolution, når en tankegang overtager den anden? Men dog mener du også, at to givne paradigmer er inkommensurable. Og hvad mener du med det? Jamen, med det mener jeg, at det nye og det gamle paradigme, de er usammenlignelige. Du kan sammenligne det lidt med to forskellige sprog, som ikke minder om hinanden overhovedet, og det er derfor umuligt for de to sprog at kommunikere. Der er altså tale i den her forbindelse om to forskellige verdenssyn. Men er der i videnskab ikke tale om en konstant proces, baseret på beviser, og kan den nye paradigme i så fald ikke siges at være mere korrekt end tidligere? Nej, tværtimod. Hvis paradigmer er usammenlignelige, er det heller ikke muligt at blåstemple et frem for det andet. Processen er ikke kumulativ, og igen er der tale om to forskellige verdener uden grundlag at vurdere ud fra. Videnskabens udvikling må siges at være irrationel, og vil i sidste ende blive et spørgsmål om tro. Dette ses eksempelvis i valg af politisk parti, eller når mange mennesker i dag er ung jord kreationister, på trods af, at moderne videnskab modsiger teorien. Og tak til dig, Thomas Kuhn. Tak. Inden vi slutter dette indslag af omkring Thomas Kuhn, vil vi afrunde med en af Kuhns teorier. Kuhn har en teori om to ting. Teorilighed og videnskabens status. Han mener, at observationer er data teorilighed. Ligesom Popper mener Kuhn, at observationer altid er påvirket af vores samfunds nuværende teorier. Kuhn tager begrebet teorilighed meget alvorligt, og drager konsekvensen, at hvis man inden for to paradigmer har vidt forskellige verdenssyn, vil også tolkningen være forskellig med de to paradigmer imellem. Med Kuhns paradigmeteori har han opstillet en idé om, at videnskab ikke udelukkende er en objektiv aktivitet. Anerkendelsen af verden vil også være relativ i forhold til de paradigmer, vi befinder os i. Vi skal derfor heller ikke følge Kuhn gøre os forhåbninger om at finde objektive og universelle kriterier for en god og dårlig videnskab. Med disse ord slutter jeg denne timeaften af omkring videnskabsteori, teoretikeren Thomas Kuhn af. Tak for i aften.